Du lytter til Floras fabuleringer. Berigende samtaler, refleksioner, betragtninger om det gode og bevidste liv. Mit navn er Flora Tara Melkersen. Velkommen til. Så rigtig hjertelig velkommen til den her uges Floras fabuleringer. Og i den her uge har jeg inviteret Stine Sara med, og det har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til. Så rigtig hjertelig velkommen, Stine Sara. Tusind tak skal du have, Flora. Det er en fornøjelse at være med. Ja, og jeg tænker jo, at rigtig mange kender dig gennem de sociale medier, og senest jo også, hvor du har været på tv. Jeg kan huske, at første gang, hvor du virkelig trådte frem med din Instagram-profil for mig, var her i coronatiden, som du sikkert også selv kan huske, hvor du lagde op. Men på mange måder, så kan vi jo godt komme til at grine lidt af de ting, som både er i din Instagram-opslag, men som også måske lidt var på den måde, Rune Klan, han ligesom talte om det, som er din udfordring, nemlig Tourette-diagnosen. Men det, jeg synes, der kunne være mere interessant, når jeg har fulgt dig nu igennem de sidste år, det er faktisk, at jeg er dybt imponeret over din måde at håndtere den udfordring, der nu er din på. Og jeg tænker, vi jo alle sammen i mere eller mindre grad kan have udfordringer i vores liv, som vi kunne lære rigtig meget af dig fra. Ja, tak for den søde måde at se mig på, fordi det er også, altså jeg vil rigtig gerne inspirere andre mennesker til at få mere livsglæde og bare turde hvile i dem selv med de udfordringer, som de har. Ja. Og jeg tænker også, det er derfor, folk er så vilde med dig, fordi du netop stråler af livsglæde. Og du kunne jo lige så godt have siddet derhjemme og været en grå mus og ikke turde gå uden for døren med de her udfordringer, som jo godt kan være rigtig voldsomme, tænker jeg. Ja, altså, jeg kunne sagtens bare gemme mig væk, men jeg oplevede, altså jeg har oplevet nok af at ville gemme mig selv væk. Ja. For ikke at fylde for meget, og for ikke at blive kigget skævt til, og sådan noget. Og på et tidspunkt, der jeg nåede til et tidspunkt i mit liv, hvor jeg tænkte, det er simpelthen for besværligt, det er simpelthen for hårdt hele tiden, at skulle passe ind, og lægge bånd på mig selv, i forhold til den, jeg er. Jeg besluttede mig for, at det vil jeg ikke mere. Altså situationen var, som den var, og jeg besluttede mig for, at jamen, det ville jeg få det bedste ud af. Og det synes jeg var mega sejt og enormt inspirerende for rigtig mange af os. Men jeg tænker, at der går jo en historie forud, så hvis vi skulle prøve at starte med starten, hvornår og hvor gammel er du første gang, at nogen bliver opmærksom på, at der er nogle særlige udfordringer, du har fået med her i livet? Altså, jeg har altid følt mig anderledes. Så vi to. Ja. Ja, og jeg er sådan, hvornår startede det? Jamen, det er svært at svare på, fordi jeg, som sagt, jeg har altid følt mig anderledes, og jeg har haft de der tics som barn, som gjorde, at de andre børn syntes, at jeg var mærkelig. Ja. Og jeg vidste ikke, at det var tics. Jeg vidste ikke, at det var sådan, jeg fungerede. Men jeg var, ja, gammel. Jeg er altså lidt træt i dag, så det kommer, at jeg skal spørge om tingene flere gange, for jeg husker, at det er sorry. Og det er jo faktisk både et udtryk for, at du er et socialt virkelig engageret menneske. Jeg har jo lagt mærke til, hvor meget du virkelig gør en indsats i rigtig mange sammenhæng. Men det er jo selvfølgelig også et udtryk for, at de her tics, som følger med Tourette'en, er enormt udmattende, også for din krop og dit system at have, som jeg tror mange af os måske glemmer. Ja, altså jeg bliver enormt hurtigt træt. Jeg vil sige, jeg har ikke så mange tics i øjeblikket. Jeg er sådan mere eller mindre faktisk har fået pensioneret leve, eller hvad man kan sige. Men det er inden for den sidste uge, at det er sket, så jeg sådan, jeg prøver at lære at være i min nye krop, hvis man kan sige det sådan. Ja. Det er jo, ja, jeg ved ikke helt selv, hvordan jeg skal forklare det endnu. Sejt. Til folk og sådan noget, men en masse med
altså, jeg har jo lavet en masse indre arbejde, både på, altså min veninde har hjulpet mig med indre arbejde, indre barn på mig selv og på Leo, og på ligesom at kunne give slip på de her begrænsninger, som det har haft lagt på min krop. Ja. At jeg ikke selv har kunnet være herre over den. Ja. Men det er jeg nu, på en måde. Wow. Det er ret syret. Det er jo stort, så det er jo næsten sådan en helt premiere, vi har her, Stine. Ja. Ja. Hvor er det bare sejt gået. Fordi det synes jeg jo lige præcis er rigtig interessant, det her med, at der er jo rigtig mange ting, vi kan gøre noget ved. Ja. Uanset hvor udfordret vi kan være fra livets begyndelse, eller med det, vi nu har med bagagen, og det er jo uanset, om vi taler om en sådan meget konkret ting, som Tourette kan være, så kan der være rigtig mange andre, nu kalder jeg det traumer, det håber jeg er okay, men rigtig mange andre alvorlige udfordringer, som vi måske bærer i vores rygsække, mere eller mindre bevidst eller ubevidst, ikke? Ja, præcis. Og jeg tror helt sikkert, at Leo er hoppet ind, eller altså at det har været udtryk for et traume i forhold til, at jeg ikke har ture være helt den, jeg er, agtig på en eller anden måde. Ja. Så han har jo haft hjulpet mig rigtig meget til at få sparket nogle døre op ind til nogle hjerter, så folk netop lettere kan høre, hvad det er, at ideen i det er, at man skal rumme hele sig selv. Ja. Og ens mørke ubalancer eller de udfordringer, som man har, er med til at lære os noget. Og det og jo før man accepterer og rummer, at man har den her udfordring, jo før kan man begynde at arbejde med det, og før kan man være klar til at slippe det. Jamen, det er så smukt beskrevet. Og hvis jeg må være fræk og spørge, hvor gammel er det, du er? Jeg er 37. Ja. Og det er nemlig fordi, at det er rigtig ofte først i 30'erne, at vi egentlig finder modet, og finder både modningen og modet og styrken til at få gjort op med mange af de ting, vi har med, ikke? Ja. Ja. Men jeg har også arbejdet virkelig meget med mig selv i mange år nu. Ja. Men altså, jeg er 53, så jeg synes ikke altid heller, at jeg er helt i mål, så... Altså, jeg tror heller aldrig, vi kommer måske sådan helt i mål. Altså, jeg tror, det er en blanding af, at vi er der allerede, fordi det er godt nok der, hvor vi er. Ja, lige præcis. Og så udvikler vi os bare hele tiden, og bliver endnu mere den, vi er, tror jeg. Ja. Det er meget smukt beskrevet. Men jeg tænker jo også, at der må have været en hård opvækst, for hvis du siger, at de her tics, de var der allerede, da du var lille, men ingen egentlig vidste, hvad det var, så er det jo også en meget ensom opvækst at stå i med noget, der er så udfordrende, som andre peger fingre af, og ingen rigtig omfavner og hjælper. Er det rigtigt forstået? Ja, det var meget ensomt, vil jeg sige, fordi jamen, den der forkerthedsfølelse, som jeg havde af, at Og jeg kunne ikke koncentrere mig omkring det, der skete omkring mig, fordi jeg brugte så meget energi på at holde styr på min krop. Og være i, at når man, nu skulle jeg gøre sådan her med den ene hånd, eller altså, der var nogle ting, jeg skulle gøre i en bestemt rækkefølge. Og det kan jeg huske blev filmet i 3. eller 4. klasse i en børnefødselsdag. De første tics, jeg kan huske, det var tilbage i børnehaveklassen, eller første klasse, hvor jeg blinkede meget med øjnene. Ja. Sådan, og gik og rømmede mig. Og så der i, da det blev filmet til den der børnefødselsdag, der så de andre børn, vi så det så i skolen bagefter. Og de andre børn, de sagde, ej Stine, hvorfor gør du det? Det er vildt mærkeligt. Og ja. så prøvede jeg at lade være, ikke? At holde det inde, fordi jeg havde i forvejen svært ved at være med rent socialt, fordi jeg ikke kunne koncentrere mig. Ja. Så jeg blev bare endnu mere træt og holdt bare fast i min krop. Og det er også en af grundene til, at jeg har haft det sådan, at jeg hellere vil have mine tics, have ticsene, og så være mentalt til stede, end jeg vil bruge energi på at holde det tilbage, og så ikke kunne interagere med min omgangskreds. Altså, ja, det giver rigtig god mening.
det er plus, at jeg har fundet ud af, altså det er jo rigtig meget med, hvad du sender ud, det du sender ud, og det du får igen. Og hvis du selv står i en følelse af at være forkert, du tænker, ej, jeg er forkert i forhold til de andre mennesker, så vil de også opfatte det. Så vil det være det, som at de spejler dig. Ja. Så derfor har jeg besluttet mig for, at jeg er god nok, og jeg er rigtig, og jamen, tekstene følger med, hvis de stadigvæk gør det. Det gør, altså, til videre gør de ikke. Nej, det er så meget mærkeligt. Altså, jeg kan mærke, at jeg har stadigvæk noget med at blinke og sådan noget, men det er noget med noget vane af, hvad min krop plejer at gøre, fordi det er ikke nogen, der er ikke nogen leve, der gør det mere. Nej, hvor er det stort, altså. Ja. Men jeg sidder jo også og tænker, Stine Saar, hvor delen var de voksne henne? Fordi jeg, på mange måder har jeg mit eget traume, jeg bærer med, og der var heller ikke rigtig nogen voksne, der tog sig af det. Så hvor var de voksne henne i dit liv? Der burde jo have været nogle voksne, der gik ind, når de så filmen i skolen og sagde, hey, her er noget, vi må kunne hjælpe Stine Saar med. Jamen, jeg tror ikke, der var viden omkring det dengang. Jeg var jo, altså, jeg fik jo først Tourette-diagnosen for 12 år siden. Okay. Eller 11 år siden. Man vidste ikke, at piger havde Tourette dengang. Man vidste heller ikke så meget om ADHD. Og jeg var til børnepsykolog og skolepsykolog og blev testet for alt muligt mærkeligt, og de kunne ikke se, at der var noget galt. Også fordi, når man så bliver betragtet på den måde, så har man et helt automatisk indre beskyttelsesprogram, der går i gang, så man ikke skiller sig ud, eller hvad man siger, altså, tror jeg på. Ligesom at når, jeg kender i hvert fald rigtig mange, der fortæller om, når deres børn, som at der har tics, skal hen og udredes, så har de ikke nogen tics der. Nej. Fordi, ja, det undertrykker man, men så det blev bare ikke, det blev bare ikke opdaget. Mine forældre gjorde alt, hvad de kunne for at hjælpe mig og finde ud af, at jeg kunne få det bedre, og altså, det var ikke, fordi jeg havde det dårligt. Jeg var bare sådan, lidt outsider-agtig, ikke? Jo. Så de prøvede, og de gjorde alt, det de kunne. Og jeg har også arbejdet meget med at sådan tillid på det punkt, og slippe det og sådan noget. Fordi jeg ved jo, at alle forældre gør alt, hvad de gør af kærlighed, ikke? Jo. Det er et sted, de kan. Ja. Så vi byder ind der, hvor vi kan, men det er jo også ret utroligt, at du siger, at du først har fået din diagnose for 12 år siden, ikke? Fordi alligevel mange år har været efterladt et eller andet sådan tom space her, og tænker, er det bare mig, der er den eneste i hele verden, der er sådan her, ikke? Ja. Ja, men nej, altså det gik lidt i sig selv i teenageårene, fordi fra den videnskabelige side er det, at når kroppen producerer teenagehormoner, så lægger det en dæmper. Det kan lægge en dæmper på tics, men, okay. Men det kan også bare forstærke det. Det er lidt forskelligt. Men, ja. Men for mig, der lagde det altså en dæmper, og så eksploderede det i midten af 20'erne. Sådan nærmest fra den dag til den anden. Er det rigtigt? Ja, det må have været voldsomt at opleve, så tænker jeg. Ja, det var lidt sjovt. lidt underligt, fordi lige pludselig så mine arme, de bare spjættede, ikke? Og, altså, okay. Og kom Leo allerede ind i dit liv der, så? Ja. Jeg tror, at han har været med sådan tidligere også, men at det bare har udviklet sig i forhold til, hvordan han har udtrykt sig. Ja, okay. Hvilket jeg også tænker må have været en voldsom oplevelse, fordi nu har vi jo mange af jer, der sidder og lytter, har sikkert hørt, når Leo har været aktiv i dig. Og det er jo ikke barnemad, det han har sagt igennem tiderne. Så det må også have været svært at være dig, som er sådan en sød og smuk kvinde, der står og siger sådan nogle voldsomme ting, som verden jo reagerer på. Og ja, altså det er jo også derfor, jeg netop synes, det er rart, at jeg sådan har kunnet sige, at det har været Leo, og så er jeg mig, ikke? Og det har været røvhul. Ja, det, man kan sige, det er virkelig noget med at finde ud af, hvordan får jeg det bedst ud af den her situation, og hvordan gør jeg det til noget sjovt, i stedet for, at det er noget, hvor folk de tænker, ej, det er synd for mig. For jeg bryder mig ikke om, at folk tænker, at det er synd for mig. Nej. Fordi jeg er en stærk kvinde, som kan klare stort set alt. Altså, det er i hvert fald, igen, det der med, at det du tænker selv, er også det, du sender ud, og så, ja. Det er rigtig vigtigt,
Du har jo i hvert fald klaret rigtig mange ting, tænker jeg selv, og håndteret og levet et godt liv indtil nu. Ikke? Jeg tænker lidt, og jeg ved ikke, om det er sådan... Jeg har sådan en teori om, at for eksempel angst og tvangstanker og nogle af de her psykiske ustabiliteter, som jeg kalder dem, at de ofte kommer ind også for at beskytte en sårbar del i os, som vi endnu ikke er parat til at kigge på. Ja. Tænker du, at Leo også kan have været sådan i dit liv, at han egentlig har været en form for beskyttelse mod et sårbart lag i dig, som du faktisk først nu har fået hul igennem til? Ja, det tror jeg faktisk er en rigtig, rigtig fin måde at sige det på. Jamen det handler, jeg tror at meget vores udvikling handler om netop at slippe de traumer, som er i os som sårbarhed, ikke? Ja. Og jeg har de seneste par måneder sådan arbejdet rigtig meget med, at altså jeg har jo haft fundet medicin tidligere, ja. Så jeg så har trappet ud af og har kunnet. Fordi jeg så har kunnet mærke, når jeg er trappet ud af det, jo mere jeg er trappet ud af det, jo flere sårbare traumer dukker der frem, klar til at blive bearbejdet. Okay, ja. Og dem har jeg så bearbejdet. Jeg tager ikke noget psykofarmaka længere, fordi jeg har været klar, jeg er klar til at integrere det hele i mig, hvis man kan sige det sådan. Så, det, ja. så helt sikkert tænker jeg, at Leo har været en form for beskyttelse, for ikke at være så, altså, fordi jeg ikke har været klar til at være hele sårbare mig. Ja. Jeg har været klar til at være helet før, men det er jeg nu. Så. Wow, hvor er det smukt på så mange planer, tænker jeg. Og når du siger, at du har arbejdet så meget, har du fået hjælp undervejs? For det er jo kæmpe arbejde, det ved jeg jo for mit eget vedkommende også, og for mit arbejde. Ja, jamen det har jeg. Jeg har gået til forskellige alternative behandlinger. Jeg har fået bars, jeg har fået healinger og sjælehentninger og EFT. Og, altså jeg laver noget tankefeltterapi dagligt. Sådan en med, jeg elsker mig selv, øvelse. Den er fantastisk. Lige præcis. Jeg elsker at acceptere mig selv, 100% uanset. Ja, præcis. Den er fantastisk. Den er så god. Ja, men den gør jeg også flere gange om dagen. Ja, den er nemlig fantastisk, og tankefeltsterapi, synes jeg jo også, er helt vildt fantastisk. Ja. Og det interessante i det her, ikke, det er jo en af mine kæpheste, det er, at vi vil så gerne have samtaleterapien til at fylde i vores samfund. Og den kan også være rigtig god for nogen i en periode, men den løser bare aldrig det underliggende tema, fordi det bor dybere inde i kroppen og i cellernes hukommelse. Og der skal nogle andre teknikker til, så det kan jeg jo også høre, at det ikke er den normale terapeutiske vej, du er gået, men du har fundet din egen vej i at hjælpe dig til at forløse. Ja, og så også sådan noget kropsterapi, det er også, altså body as this-agtigt noget, det er fucking amazing, altså, oh my god, hvor har jeg brugt det meget. Ja. Og vildt, og det har også, altså der har han da også været nogle af gangene, hvor at så har det været Leo, der har været ind over at få forløst noget. Ja, okay, sandt. Altså, jeg har jo i nogle år tænkt, at Leo var et tidligere liv, der stadig larmede i mig. Ja. Men altså sådan, fordi det gav mening i forhold til også, fordi jeg er også uddannet healer og jeg snakker også med afdøde og sådan. Okay. Så den måde, som jeg kommunikerede med ham på, kunne jeg, altså udover at han snakkede gennem min krop, så kommunikerede jeg også med ham sådan, ligesom jeg har kunne gøre med andre afdøde. Så derfor har jeg tænkt, at han har været en afdød, der havde hoppet ind i mig, eller et eller andet, jeg ved ikke, altså, eller har været en tidligere inkarnation, i hvert fald noget, som egentlig ikke var en del af mig, men som havde integreret sig med mig for at passe på mig, for at jeg kunne sådan ligesom lære det, som jeg skulle lære på en eller anden måde. Og jeg ved godt, det lyder, det, altså, det er det, jeg siger, der er stadig så mange tanker, som ikke er faldet på plads med det endnu, fordi ja. Meget nu.
Men jeg synes, det er en smuk tanke, også fordi jeg er overhovedet ikke i tvivl om, at vi har energier med os, der støtter og hjælper os, hvis vi ellers er villige til at åbne vores bevidsthed for det. Og det er jo sådan næste trin, om vi er det. Så på en eller anden måde lyder det jo smukt, hvis de her energier, der er med for at beskytte og støtte os i at gå den livsvej, vi nu er bestemt til at gå, at de faktisk også kan integrere sig så dybt i os, at de bliver et fysisk aftryk af den måde, vi er i verden på. Det synes jeg, der giver god mening og en smuk tanke. Fordi min overbevisning er lige præcis også, at alt hvad der er i os, er der for at hjælpe. Ofte så har vi jo bare en idé om, det skal fikses eller fjernes i vores moderne kultur. Ja. Men i mange urgamle kulturer, der brugte man jo dem, der havde de her psykiske evner, eller ustabiliteter, eller whatever vi nu kalder dem, netop som medier til at komme i kontakt med den anden verden. Ikke? At ja. Dem, der var mest crazy, det var ofte dem, der var shamanerne. Hvis vi skal sådan pensle det helt ud, ikke? Fordi det var dem, der var i dybest kontakt med energierne omkring os og med universet og alt det her, vi kan tale om, uden at vi behøver at snævre det ind, ikke? Ja, helt sikkert. Så, smuk tanke. Ja, så det, jeg har også fået, hvad der er, sådan noget kampo. Ved du, hvad det er? Nej, det ved jeg faktisk ikke, hvad. Det er noget, altså det er noget, som bliver brugt i forskellige stammer i for eksempel Sydamerika. Der er en sydamerikansk løvfrø, som har noget. Nå ja, så kender jeg det godt. Ja. Ja, og man får sådan prikker på huden og sådan noget. Det har jeg også prøvet 3 gange også for at ligesom arbejde med det her. Og det gør også noget. Det er ikke særlig behageligt at sidde i, vil jeg sige, men det gør en forskel. Ja, det er noget. Det må minde om det, der hedder ayahuasca, som man skal virkelig være varsom med at lege med, og man skal have en god guide, og det må vi lige understøtte. Det er ikke noget, man bare skal kaste sig ud i for sjov skyld. Ja, det er vigtigt, at man har nogen med, at det er nogen, som der har styr på det. Og integritet og en ren intention om at hjælpe ud fra hjertet og kærlighed. Det er meget vigtigt. Så hvis vi nu skulle tage udgangspunkt i at sige, at nu er Leo rejst hjem eller hen, hvordan tror du så livet bliver nu som Stine Sara fremover? Jeg ved godt, det er så nyt. Jamen, jeg håber, og at jeg vil stadig gerne holde foredrag, jeg er nødt til at fortælle den her historie jo, når jeg lige ved, hvordan jeg skal gøre det. Ja, selvfølgelig. Og jeg vil stadig gerne hjælpe folk med at integrere deres turette, lære og være i den, altså, fordi ja, jeg ved jo ikke, om det er tilfældet for alle, som det har været tilfældet for mig. Og det er jo også igen det der med at huske på, at folks historie er forskellig. Men jeg tænker helt sikkert, at jeg skal fortælle den her historie noget mere, og have min veninde med, som hjalp mig med at slippe det sidste, hvis man kan sige sådan. Ja. Og så fortæller mindset og positivitet og alt muligt godt. Og livsglæde, for det er det, jeg tænker, når jeg ser dig, og i alt det, du har lagt op, så tænker jeg altid, wow, sikke en begejstring og sikke en livsglæde, der er i dig. Og sikke meget, du også er engageret i for at gøre godt for andre og netop hjælpe. Det er vigtigt for mig at kunne, fordi jamen altså det som at der hvad kan man sige, jeg synes jeg har overvundet så meget i mit liv, som måske kan hjælpe andre til at inspirere til at de finder noget håb til at gøre det selv. Ja, præcis. Også fordi jamen vi møder de ting vi møder, fordi vi skal lære af det. Og lige så snart man har den accept af det, så tror jeg, at det bliver, så føler jeg i hvert fald, det er lettere at finde glæden i det, og så sige, når man, okay, hvad kan vi finde af små ting, vi kan være glade for i dag? Når min kat hopper op i sengen og putter med mig, det var dejligt. Solen skinner lige derude, det er dejligt. Jeg har en flot plante i min vindueskarm, det er dejligt. Jeg har skønne mennesker omkring mig, det er dejligt. Altså, vi kan finde glæde i så mange små ting, hvis vi husker at være åbne øjnene for det. Og det er jo lige vand på min mølle, alt det du siger her, fordi i bund og grund, så ligger det jo i en hele mindfulness-tankegang, det her med bare at være i nuet, og nyde det, der er,
Og når udfordringer kommer ind i vores liv, hvad enten det er det ene eller det andet, jamen så kommer de lige præcis, fordi hvis vi tager dem ind, så kan vi ofte opdage, jeg kalder det nogle gange gaver, ikke? Men det er jo nogle gange svært, hvis det virkelig er store udfordringer. Men der vil gaven ofte vise sig senere i livet, sådan har jeg selv oplevet det, ikke? Og ligesom din situation også, du har ikke været klar til at gøre op med at leve før nu, og det er bare sådan, det er. Til gengæld har du fået det bedste ud af, at han var en del af dit liv, synes jeg. Helt sikkert. Helt sikkert. Jeg vil sige, jeg er også spændt på, hvordan og hvorledes. Nu skal jeg holde foredrag med Kenny og Maria i morgen. Ja. Jeg er meget spændt på, hvordan at det kommer til at gå, om der stadig, om min krop stadigvæk vil have nogle aftryk af ham, yes. Så jeg kan, som reagerer på Kennys tics, eller om jeg bare kan være helt i ro. Altså det er jo en meget ny verden for mig. Ja, for delen det også. Men jeg vil jo også sige, det er også et fantastisk eksempel, fordi hvis det er sådan, at du er landet i den her tilstand permanent, den nye tilstand, kan vi kalde den, ikke? Så er det jo et fantastisk eksempel. Jeg har faktisk selv en veninde, hvis barn har haft Tourette, siden han var helt lille, men hun har aktivt vidst det fra starten og gået ind og hjulpet ham, og simpelthen hjulpet ham med at håndtere det, sådan så når man møder ham i dag, er han bare et helt almindeligt balanceret ung menneske. Nogle gange, hvis man kender ham, men man skal kende ham rigtig godt for at vide, at det er der. Og det synes jeg faktisk er så stort, det her med, at man faktisk kan lære at slutte fred med sådan en svær og voldsom fysisk ting, som Tourette jo kan være, ikke? Ja. Ja, det synes jeg, og det, jeg synes, det er rigtig godt at høre din veninde, at hun også, hun vidste så tidligt, så hun bare tager ikke forholdsregler, men gør gode ting for ham, for at vide, at det er ligesom det, han har brug for. Og det har også været virkelig, virkelig hårdt, fordi det har været et 24-7 arbejde, ikke? Så det er ikke bare lige sådan, og det skal vi også huske. Men det tænker jeg også, at du må give mig ret i, at uanset hvad vi bærer med i rygsækken, så er det jo ikke noget, der er bare lige, men det er en del af livet. Ja, helt sikkert, det er det. Og altså, den bedste måde, man får noget godt ud i livet på, det er ved at sige, hvor er, altså i stedet for at sige, jeg vil hellere være derhen, så sige, men lige nu er jeg her, jeg skal nok komme derhen, det tror jeg på, og så visualisere, og altså alle sådan nogle gode ting, som, jeg ved ikke, om du ser Abraham Hicks videoer. Jo, lidt har jeg set i hvert fald, ja. Men jeg tænker, uanset om vi kigger Abraham Hicks, eller vi faktisk kigger på nogle af dem, jeg kigger meget på, Greg Braden og Bruce Lipton, så taler de jo faktisk lidt om de samme ting. Den ene gruppe taler bare om det fra et videnskabeligt, og det er jo det, der er så interessant, at de her to retninger, det mere spirituelle og det meget videnskabelige, nærmer sig lige så stille hinanden i de her år, ikke? Ja, det er fedt. Det synes jeg er rigtig dejligt. Jeg tror, at integrationen af de to vil kunne være helt fantastisk for samfundet, for alle, altså at der vil kunne være, fordi jeg synes ikke, at man skal, altså der skal skæres noget fra, og jeg synes, at man ikke skæres fra, men jeg synes, at der er rigtigheder i det hele, ikke? Altså. Jo, lige præcis, og jeg synes meget, at jeg ser en rød linje i det, det ved jeg ikke, om du også kan kende for din rejse, og nu sad jeg lige inden vi skulle tale sammen og hørte en af de sidste på noget, der hedder Flow Summit, men igen med Greg Braden, der understreger, at hjertet er omdrejningspunktet. Når vi kommer i dyb, dyb kontakt med vores hjerte, så har det faktisk rent fysiologisk og bevidsthedsmæssigt nogle egenskaber, der kan regulere hele os tilbage, og netop hele og helbrede og holde os sunde og raske. Og når vi ser ud på verden, hvor meget den er fyldt med frygt, eller vores liv kan være fyldt med frygt, så synes jeg, det er så interessant. Det er også en af grunden til, at min nye bog hedder Hjertevejen, fordi hjertet og kontakten til hjertet, og det har man i øvrigt også vidst, som Greg Braden taler om, i urkultur, der brugte man meget balancering, uden man vidste, hvad det var, så brugte man helt intuitivt den her balancering af hjertet og hovedet, og vidste, at hjertet var vejen og svaret, og så kan vi jo kalde det fysiologi, eller vi kan kalde det spiritualitet, men uanset om det er den ene eller den anden retning, kan du følge mig i det, så vil det altid være hjertet, vi bruger som guide, og når vi gør det, så bliver livet faktisk ret meget nemmere. Det gør det. Jamen, jeg er helt enig. Det er også den opfattelse, som alle har af det. Så det er lidt ligesom at sige, jamen, altså, Gud eksisterer, det er ligegyldigt, hvad du kalder ham.
Ja, ja, fuldstændig. Og nu kan vi begynde også at sætte det ind i en form for en fysiologisk kontekst, fordi hjertet har sin egen hukommelse, sit eget følelsesregister og sin egen intuitive fornemmelse, så vi kan spørge vores hjerte, og så kan vi kalde det, hvad vi nu vil, men det bringer os i en højere bevidsthed, når vi begynder at tage den kontakt. Ja, jeg har også, hvad det nu hedder, Gitte Sparsø sagde på et foredrag, jeg så, at vi har tre slags vi har tre intuitioner. Vi har den i hovedet, som opfatter den logiske, og så har vi den i hjertet, og så har vi den i maven. Ja. Og den stærkeste af dem er den i hjertet. Ja, lige præcis. Og det resonerer rigtig godt i mig, i hvert fald. Så Stine Sarn, når du nu er landet her, hvordan tænker du, at den private udgave af dig kommer til at udvikle sig i dit liv? Der tænker du må jo også have nogle drømme og nogle håb for, hvordan det skal forme sig. Eller tager du også bare et skridt ad gangen og tænker, at det må lige så stille komme? Jeg tænker, at jeg rigtig gerne vil finde en kæreste. Det var faktisk også det, jeg tænkte, fordi det kan jeg nemlig godt forstå. Der kan jeg jo så lige indskyde en fodnote. Jeg var på din alder, da jeg mødte min nuværende mand, som er mit livs kærlighed. Åh, hvor dejligt. Jamen, så tænker jeg, så må det være, fordi jeg er på ret vej. Ja. Ja, og det kan jeg jo godt forstå. Og der har slet ikke været en mand sådan fast i dit liv indtil nu, hvis jeg må være så fræk at spørge. Det må du gerne spørge. Det har der ikke. Jeg har haft en kæreste for et par år siden, som jeg var kæreste med i 7 år. Okay. Som bare var, altså vi skulle lære meget af hinanden, og det gjorde vi. Og ja, jeg troede, at jeg skulle have børn med ham, men det skulle jeg ikke. Nej. Der var andre planer for mig og for ham. Så jeg har været single i lidt over 2 år nu. Okay. Og jeg har delt, men ikke så meget sådan. Ikke hvor at det har været nogen, hvor jeg har været en enkelt, hvor jeg har tænkt, at det kunne være noget, men så var det ikke alligevel. Nej. Jeg har kærligheden, håbet om kærligheden og troen på kærligheden intakt i mit hjerte. Og det er jo faktisk det vigtigste første skridt, det her med, at vi kan mærke følelsen af, at det her, det er der faktisk for mig. Jeg kan fortælle dig, at jeg var også single i rigtig mange år og har været igennem alt muligt crap indtil da, men jeg havde simpelthen sådan den her dybe, dybe overbevisning i mit hjerte om, at jeg ved, der er en derude, der passer til mig. Og det siger jeg også tit til mine store piger, som heller ikke lige nu har nogen, men jeg er dybt overbevist om, at vi alle sammen har en soulmate. Men det kræver faktisk det arbejde, du har gået igennem, for at vi virkelig kan finde ham, for at vi ikke bare tager den første, den bedste, der kommer forbi og lige klikker på en eller anden måde. Ikke? Ja, præcis. Altså jeg har det sådan, jeg tror også en af grundene til, at jeg har været single, han skal jo passe sammen med mig. Det kan ikke bare, jeg gider ikke gå på kompromis, altså. Nej, nej. Jeg har det hele. Og jeg tror på, at jeg ved, at det findes, fordi det, eller han findes, jeg ved det. Og jeg tror også på, at han er lige om rundt om hjørnet, faktisk. Ja, men lige præcis. Så meget, som der er. Så. Og det er faktisk det vigtigste her, at du kan mærke følelsen i hjertet, at det er faktisk sådan, det kommer til at ske. Så det er ikke bare noget, vi tænker, men at vi kan mærke, at det er på vej. Så kommer du til at fortsætte med at gøre den her store forskel, tænker jeg. Det gør du vel. Nu siger jeg også, nu skal du ud og holde foredrag, men det vil vel forhåbentlig blive ved, fordi jeg tænker, at du har en kæmpe opgave stadigvæk at løfte i at vise lige præcis med alt det smukke, du sidder og siger her, hvordan vi kan lære at håndtere livet, uanset hvad vi har med. Ja, jamen det, jeg er, altså min livsmission er at hjælpe med at åbne hjerter. Smuk. Og få folk til at rumme sig selv og rumme hinanden. Så det er lettere at være menneske. Det har hele tiden været min essens af, hvorfor jeg fortæller om det at være anderledes, det er, at jeg vil gerne have, at det skal være let at være menneske. Både for mig, men også for andre. Og så startede det med, at det skulle være kun for folk med Tourette, at de skulle være lige lettere rummet af andre og give mere forståelse. Men der er bare så mange andre mennesker, som også kan bruge de ting. Ja. Så det er sådan, det er det, jeg er kommet frem til, at det er, jeg skal være med til at åbne hjerter i folk, så de ser sig selv med hjertet og ser andre med hjertet og bliver nysgerrig og ser rundt om, fordi altså, hver gang vi møder nogen, som
provokerer noget i os, så er det skyggesider, men der er også det, som bare, når vi møder nogen, som har det svært, eller som gør noget, som vi tænker, at det er sgu ikke helt okay, jamen så husk på, at der er en årsag til, de mennesker gør sådan. Der er jo en årsag, der måske har de været uvenner med deres kæreste, måske har de, er det årsdag for, at de mistede deres mor, måske er der et eller andet andet, som gør, at de lige der har ondt i sjælen. Og hvis man kan, og hvis man kan rumme det, hvis man kan sige, at jeg kan godt se, at du kæmper med noget lige nu, så viser man noget medfølelse, noget kærlighed, og så rummer man dem, og så rummer man også den del i sig selv. Så man bliver faktisk mere hel, man bliver mere connected til kærlighed, og man bliver mere, det bliver lettere at være menneske, det bliver lettere at være her. Og det er min mission, synes jeg, at være med til at sørge for, at det sker. Wow, hvor er det smukt, hvor er det smukt, ja. Og så er vi to, og det er godt, så er vi, så er vi at skabe en lille her, der kan gå ud i verden og gøre det her. Men super smukt, så det er næsten en meget smuk måde at runde vores snak af, tænker jeg, og som virkelig kan forhåbentlig inspirere rigtig mange, og jeg håber inderlig i hvert fald, at du vil fra nu af så begynder at tage form i et nyt foredrag, der er ude til alle mennesker og handler om det her, fordi vi har virkelig brug for det. Ikke? Vi har brug for at skabe den her hjerteforandring i verden. Ja, og det er fedt. Og det er også derfor, at da du skrev til mig, om jeg ville lave podcast med dig, så tænkte jeg, ja, for pokker, fordi jeg ved, at du også har samme, ikke mission, men du har samme arbejdsopgave på en eller anden måde. Ja. Så det vil være så fint at connecte. Jamen, super, super dejligt. Det har været virkelig skønt at have dig med, Stine, så jeg glæder mig til at følge dig og se, hvilken retning din vej nu tager, hvor Leo han er sendt på pension. Virkelig, virkelig vildt gået. Wow. Tak. Jeg glæder mig til at, du følger med. Ja, det kan du tro, jeg gør. Og det håber jeg, alle de andre, der sidder og lytter med, de også vil gøre, for jeg er sikker på, at det bliver stort, det du kommer til at give videre, ligesom det har været indtil nu også. Så tak for din livsglæde, dit engagement og dit store hjerte. Og tak for dig. Tak fordi jeg måtte være med her.